Hej alle sammen, der har hun her, og i dag så vil jeg gerne vise jer, hvordan man optager fra sit hvordan man optager sit spil fra TV'et hen til computeren. Og det er så en stationær i det her tilfælde. Og den metode jeg bruger, det er en lidt mere specifikt og speciel metode jeg bruger. Der findes også andre metoder, som er nemmere, men som også koster penge. Den her metode jeg viser jer nu, er en metode jeg selv har brugt, som ikke koster penge for mig, fordi jeg allerede havde den derhjemme i forvejen. Og nu vil jeg lige vise jer for nogle ting, man skal bruge for at få det her til at fungere. Det første, man skal gøre, det er at have den her. Eller nu kommer det så an på igen, hvad for en konsol I vil bruge den på. Men den her, jeg gerne vil vise jer nu, det er en PlayStation 3. Men den her stik her, det er fuldstændig det samme som en Wii-stik eller en Xbox eller noget i den stil. Det er næsten det samme, bare hvor det her det er lidt anderledes måske. Og det, I skal gøre, det er at få fat i sådan en her. Når I køber ny konsol, og det burde den også være inkluderet. Og så burde den her også være inkluderet, når man køber en ny konsol, som er en en Composite SCART-Stix converter, eller ved ikke, hvad man kan kalde det. Men de her, de plejer at være med i en ny konsol også, når man køber en ny. Det næste, man skal gøre, det er at få fat i sådan en stik her. Jeg ved ikke helt, hvad man kan kalde dem, men det var sådan nogle, jeg havde derhjemme. Og det er sådan nogle ældgamle stik, jeg plejede at bruge til at optage på. Og det bruger jeg stadigvæk. Og det er også fordi, jeg har en gammel computer, som også virker. Så hvis I har sådan nogle derhjemme her, så kan I også bruge det her. Og så fandt jeg også den her med i købet. Eller ikke med i købet. Jeg fandt den også derhjemme her. Den her Composite stik her. Og så er der sådan en i en anden ende. Dem sætter man så sammen her. Når man så har gjort det, så tager man sådan en SCART-Stix ting her, som man også putter her i den næste, så den kommer til at se sådan her ud, hvor den ene ende ryger i Composite'en, og den anden ende ryger i SCART-Stix'en her. Og den sidste ting, vi skal bruge, det er så en SCART-Stix-splitter. Det her, det havde jeg så også derhjemme, man kan se, den er meget støvet, og det var sådan en, jeg fandt også, som også igen fører tilbage til en SCART-stik her. Og det I skal gøre nu, det er lige at sætte de her ting sammen. Så skal jeg nok lige vise jer, hvordan informationen ser ud. Lige 2 sekunder. Og som I kan se, så har jeg lige sat den sammen hurtigt. Og I kan se, at jeg har taget den her jeg har taget konverteren her ind i SCART-stik-splitteren. Og så har jeg taget PlayStation 3 lyd- og videostikken ind her. SCART-stik-splitteren, og så har jeg taget en anden SCART-stik her og puttet den over til den anden, og den her, den skal så gå ind i computeren. Så lad mig lige vise jer, hvordan at den fungerer, når man skal sætte den sammen med TV'et. Lige 2 sekunder. Okay, som I kan se her, så har jeg SCART-stik-splitteren her, og dens SCART-stik, den skal om bag TV'et. Og som man kan se, så er min fladskærm så den putter jeg lige om bag TV'et, og det er lidt lige meget, hvor man putter den hen, men der burde være en SCART-stik om bag til TV, så jeg putter den lige der i. Nu kan I se, at jeg har sat SCART-stikken til SCART-stik-splitteren på TV'et, og SCART-stik-splitteren den er her, hvor de to stik er i nu. Den ene, den går fra den her Composite og hen til PlayStation 3, mens den anden, den går hen til computeren. Det næste, jeg lige vil vise jer hurtigt, det er, hvordan man, eller lige det næste trin, det er så at tage den her PlayStation 3-kabel her, og så sætte den ind her, om bagved PlayStation 3'eren. Sådan der. Og så det sidste, vi mangler, det er så at sætte Composite-kablet ind i computeren. Sådan der. Og lad mig lige prøve at forklare det igen. Der er en stik, der går herfra, altså lydstikken, der går herfra hen til SCART-stik-splitteren herovre, som går hen til TV'et. Ergo at alt det PlayStation, den sender over til SCART-stik-splitteren, kommer også på TV'et. Og det næste der, så jeg har taget den anden SCART-stik, taget den og så hen til Composite-kablet ind på computeren. Så nu burde det være muligt at optage det, der er i PlayStation 3. Både optage fra PlayStation 3'eren hen til computeren.
hvor at man også kan se det i tv'et. Og selvfølgelig så mangler man et program til det, og nu havde jeg jo forklaret i min tidligere video, at jeg havde allerede et program, da jeg købte det her, som var som var Power Cinema, hvis jeg husker rigtigt. Jeg kan lige prøve at åbne den. Power Cinema hedder den. Skal vi se, om den gider åbne det. Der. Og så går man henover til TV'et. Og jeg er sikker på, at man kan godt bruge den der Windows Media Center. Det kan man også sikkert godt bruge til at optage det, der er på TV'et. Men man kan se, at jeg har sat den op på AV. Og så skal man så trykke på sammensat her, fordi det er jo en sammensat kabel. Lige nu så burde der ikke komme noget, fordi jeg ikke har tændt for PlayStation 3'eren. Men det kan jeg lige vise jer lige om lidt, hvordan det fungerer. Men lige først, så vil jeg forklare jer, at det her, det var så kun for PlayStation 3 jo. Man kunne også tage sit HDMI-kabel, hvis man har sådan en, hen fra PlayStation 3 ind på TV'et. Det kunne man også have gjort. Det vil måske have sparet lidt mere tid, men det vil ikke forbedre kvaliteten, tror jeg. Ikke på min i hvert fald, ikke på min program der, fordi det afhænger også af programmet, hvordan den fungerer. Men i hvert fald det er lige den metode, jeg bruger lige nu. Og det næste, man kan gøre, det er også at, at forbinde sin Wii eller sin anden form, eller sin anden konsol, altså for eksempel PlayStation 2 eller 1. Så kan man også tage Wii'en og så sætte den op om bag ved eller sætte den i skartstiksplitteren her. Man kan se, der stadig er 3 plads tilbage. Og at alle de der kabler, skartstikskabler, ja, det burde fungere. Altså man kan lige se et eksempel på, hvordan min fungerer med hensyn til Wii'en her. Altså man kan se, at før, der var det, at Wii'en havde de her 3 composite kabler, som kører ind mod Wii'en nu. Og så har jeg hugget den op til en skartstikskonverter her. Så burde det, og så går den her om bagved her. Og når man gør det, så burde man kunne optage det, der er på Wii'en. Selvfølgelig kan man nok ikke optage begge to samtidigt, men men alligevel, man kan i hvert fald optage en af dem. Og nu vil jeg lige prøve at vise jer, hvordan det fungerer, når jeg har hugget det hele op og så tændt det hele. Så lige 2 sekunder. Nu kan man så se, at jeg har lige tændt for den. Og nu er den kommet frem her. Og jeg har ikke gjort noget andet, jeg har kun tændt for PlayStation 3 lige nu. Og man kan se, at den kommer frem her. Jeg ved ikke, om man kan se kvaliteten, den er dårlig lige nu, på grund af, at det er en AV-kabel, det her. Det er ikke en, en HDMI-kabel. Og jeg ved ikke, hvordan det vil fungere, men jeg tror heller ikke, at mit program vil kunne forbedre kvaliteten, hvis nu, at jeg havde sat HDMI til. Men det kan I lige prøve at skrive i kommentarerne, for jeg ved ikke lige, hvordan det fungerer. Men hvis I har prøvet at sætte HDMI-kablet fra PlayStation 3 hen til TV'et, så burde man også kunne optage det i en høj kvalitet på computeren. Det kan I lige skrive i kommentarerne og prøve på, om den virker. Men nu håber jeg i hvert fald, at I har fået en lidt større forståelse af, hvordan at, jeg har hugget det hele op. Og igen, det var bare min metode lige nu, fordi at, jeg havde de her ting derhjemme. Og i princippet så behøver du ikke at have alle de her ting, fordi at du kan jo selv købe en såkaldt DASL, som jeg vil lægge et link ned i beskrivelsen, som er en anden metode, man kan bruge til at optage sin PlayStation 3 på. Det er det samme, det koster bare, men det bestemmer jeg sig selv. Det kan I skrive i kommentarerne, hvis I har nogle andre metoder til at gøre det på. Og hvis I selv har nogle spørgsmål eller et eller andet, I vil spørge mig om, eller kommentar, I vil sige, så læg dem ned i kommentarsektionen, så skal jeg nok prøve at svare på dem og kommentere videre på det. Så jeg håber i hvert fald igen, at I har forstået, hvordan det fungerer det her. Så siger jeg, vi ses til næste gang. Peace!